Krosnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store Ringsted. Krosnyt TV lige nu med en snak med Rasmus Krogh Jørgensen. Rasmus, det har været et år, hvor du har gået og kigget lidt på sidelinjen og trænet lidt og så videre. Hvordan var det at være tilbage? Det er fantastisk at være tilbage. Jo. For et år siden der lå jeg hjemme i sengen og var ikke engang ude og kigge til den første ADM-afdeling. Fordi at jeg sådan set fået ved, at jeg ikke ville kunne køre mere. Så at kunne være på podiet et år efter, er jo fantastisk. Ja, for du slutter som samlet træer på dagen. Din skulder, den bliver hele tiden bedre osv., men du ved stadigvæk, når du kører rundt derude, at du kan ikke det samme kropsmæssigt som de andre. Er det ikke rent udsagt pisse irriterende? Jo, det er jo klart, at jeg tit tænker på, hvor jeg kunne have været henne, hvis jeg ikke var ude for den uheld. Men igen, så er jeg rigtig, rigtig taknemmelig for, at jeg kan køre, og bare kan gøre det, jeg elsker igen. Og selvfølgelig er det frustrerende at se Nikolaj og Stefan bare stikke af på den måde, når man så gerne selv vil være med, ikke? Og har selv været på det niveau engang. Men jeg arbejder så hårdt, som jeg overhovedet kan, og som du siger, så bliver det bedre og bedre, ikke? Men har stadigvæk et rigtig stort handicap, specielt på sand, da den ikke har så mange kræfter og bliver hurtigt træt, ikke? Så. Men jeg er rigtig tilfreds med i dag. Jeg kan ikke være bedre. Og med at sige, når du har været væk et år, så kan du jo trods alt også flytte dig meget mere i løbet af den her sæson, ikke? Jo, altså jeg håber da på, at allerede til næste afdeling, hvor det er lidt på noget hårdt, at de ikke er for langt væk, ikke? Så jeg prøver hele tiden at gøre mit allerbedste, og så kan jeg ikke gøre mere, vel? Jeg har nogle rigtig gode mennesker bag mig, og er virkelig taknemmelig for alle de mennesker, der hjælper mig med Suzuki og Kadus og alle dem mennesker bag ved mig, så... Jeg kan kun se fremad og glæde mig til resten af sæsonen. Krosnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store Ringsted.